Jeg vil læse en bid for jer af denne her bog, der hedder Bogstavtyven, som jeg selv har skrevet og fundet på. Og den handler om en pige, der hedder Anna, som en morgen vågner op, og så kan hun pludselig ikke sige A. Hun siger U i stedet for A. Og det er meget underligt. Og sammen med hendes storebror Anton, så skynder hun sig ned til hendes farfar, fordi at han er ret klog, og hun håber, at han kan hjælpe hende. Og det skal vi høre, hvad der sker, når hun kommer ned til farfar. I store spring stormede de to børn ned ad trappen til farfars lejlighed. Fur, jeg kunne ikke sige U, jeg mener U, råbte Anna fortvivlet og pegede rundt i køkkenet. Jeg kunne hverken sige uvis eller kuffe eller kunne med vund. Farfar så forvirret ud, og Anton oversatte. Hun kan ikke sige A, farfar, og derfor kan hun hverken sige avis eller kaffe eller kande med vand. Hold da op, udbrød farfar. Så har der været en bogstavtyv. Inde for reolen i stuen hentede farfar en stor, tung bog. Se her, sagde han, Litera fur, eller bogstavtyven, som den hedder på dansk, er et kæmpestort insekt, der lever i Afrikas jungle. Den ligner en myg, men er på størrelse med en musvit, og om natten suger den bogstaver ud af ørerne på børn. Når en bogstavtyv har været på spil, kan barnet ikke længere sige den lyd, bogstavet laver. Og nogle gange siger barnet en anden lyd, sådan som du for eksempel siger U i stedet for ej. Men vi er jo ikke Ufriku. Vi er Dunmurk, sagde Anna. Farfar nikkede. Ja, men bogstavtyven må være kommet hertil på en eller anden måde. Måske den fløjet ind i en flyvemaskine i Afrika og ud her. Anna begyndte at græde. Det var ikke spor sjovt ikke at kunne sige A. Så kunne hun for eksempel heller ikke sige ja. Og hvad så, når nogen spurgte, om hun ville have en is? Og hvad, når hun skulle i zoologisk have med klassen i morgen? Så var hun måske nødt til at sige, se den ube der, og det er en flot giruf, der går der ved siden af elefanten. Og så ville de andre børn nok grine af hende. Farfar lagde armen om Anna. Så skat, sagde han. Vi finder ud af det. Og så bladrede han i bogen. Her står, at hvis en bogstavtyv har stjålet B'er, skal man få den til at bøvse dem op. P'er skal pruttes ud, og A'er kan man få igen, hvis bare bogstavtyven nyser og siger Atju! Anna holdt op med at græde. Men hvordan får vi den nuruven bogstavtyv til at sige utju? Spurgte hun. Farfar smilede. Det står der også noget om. Vi skal lave et nysemixtur af 5 ting, der alle sammen begynder med A. Så er det bare med at komme i gang. Hen til grønthandleren med jer. Anna løb i forvejen. Goddu, sagde hun. Jeg skulle huve en ugurk, en ununus, en ubokudu, en uspurs og en pukke ubrikoser. Grønthandleren løftede øjenbrynene. Jeg fatter ikke et klap af, hvad du siger, sagde han. I det samme kom Anton. Hun futter ikke et klub, sagde Anna. Du må sige det. Okay. Vi vil gerne købe en agurk, en ananas, en avocado, en asparges og en pakke aprikoser. Anna nikkede ivrigt og tilføjede. Og en bunun til at spise med det samme summe. Og så kan I få fat i bogen nede på for eksempel biblioteket og læse, hvad der videre sker om Anna, hun klarer bogstavtyven, og om hun får sin A'er igen, om nysemixturen virker. Men det står der her i bogen.